Eventyret begyndte i en fjern og fremmed galakse. Men nu kan du... Sådan der. Goddagen. Virker det her? Så jeg kan ikke se chatten. Det går ikke. Nej, det virker ikke. Bokker. Det her, hvis jeg gør sådan, så siger vi pop out, sådan der, minimere den, sådan der, så laver vi en test i chatten igen, så gør vi sådan der, og så gør vi sådan der, så bliver chatten sort. Fedt. Det er jo lidt skidt. Så taster til game capture. Sådan der. Window, Minecraft, sådan der. Bum. Så siger vi, den skal flyttes fra. Den skal op i toppen, den der. Sådan der. Og hvis jeg så gør fullscreen, hvad sker der så? Så bliver tallene stadig sort. Fedt. Men så er frameraten trods alt bedre. Sådan der. Hvor gør den det? Er det fordi det... Videomanager skal køre. Sådan der. Kom nu. Så må vi tage den lidt tilbage igen. Hvor virker det her ikke?
Så billedet der. Yes. Jeg har F-work, jeg er lidt liv igen. Jeg sidder lige og tester om at få det her til at op og køre. Kan jeg hide det her billede her? Hide preview, sådan der. Sådan der. Sådan der. Så gør vi sådan der, så det ligger stadigvæk. Så gør jeg fullscreen. Det fisk bare sådan her. Der. Så siger vi properties der. Multicam til der. For scaling. Sådan der. Apply. Så ligger det der i hvert fald. Og frameraten, den er acceptabel. Men nu er chatten forsvundet. Nej, den kom sgu der. Og P-Dog kom ind. Jamen, jeg har P-Dog. Se her. Den kan køre fuldstændig, det kan den ikke. Så laver en pop-up. Sådan der. Ned med dig. Nu tjekker chatten op der. Nu er din test. Sådan der. Og så kører vi fullscreen. Og så kan... Hver gang jeg har fundet ud af, at min Skyfire 2 kører bedst i fullscreen på min computer. Og der kom chatten lidt tilbage igen. Og det virker lidt... Når lige prøver at se, det virker det her. Jeg kan altså op med at regne det her. Mikkel, du så mig i Netto? Ja, okay. Fedt. Jeg har altså ikke været i Netto i dag. Nu ser det ud til at køre ordentligt, og vi har 40 frames per sekund. Hvordan kører det med streamen? Er der lag på, eller kører det sådan relativt flydende, eller hvad er vi ude i? Så den skal repareres, den der. Sådan der. Jeg skal lige prøve at finde ud af, når den kan fuske, så kan den ikke vise det browservindue der. Det er skidt. Så gør sådan her. Ja, jeg ligner benene, fordi jeg har hans bror jo, så det hænger sjovt nok sammen. Der. Show chat. Lukker vi den der. Den streamer stadigvæk, så refresh vi det her ark her. Hider videoen. Refresh vi det her ark her. Sådan der. Står der offline. Fedt. Det er jeg jo ikke. Jeg streamer. Laver vi en test igen. Sådan der. Back to game. F5 eller 11. Og så er vinduet stadig sort. Så bliver jeg nødt til at gøre sådan her. Og så gør vi
Så får jeg claimer. Fedt. Sådan der. Det ser ud til at køre sådan nogenlunde okay. Og så er det lagger. Nå, vi skal lige have noget breaking på den her. Så ser vi den der, hvor modifier. Vi har 2 modifier tilbage. Sådan der. Sådan der, så den er unbreakable. Yes! I må lige sige til, hvis det lagger eller lignende, fordi det er en lille teststream det her. Og se, hvordan det kører. Om det kører ordentligt. Den er unbreakable. Så skal den derop. Men den herovre. Jeg streamer så kl. 8, fordi der skal jeg til noget bestyrelsesmøde i min forening. Bum. Vi gør sådan at der, så siger vi hide preview, væk med dig. Så tjekker vi den ned der. Og så skal vi minimere den her, så gør vi bare den her herovre. Så den der. Og se alt det kører jeg har fået. Det er jo dejligt. Nu kan jeg lave min item frame, som jeg har gjort over til mit MI-system derovre. Så vi tænker der. Hvor mange modifier har vi? Vi har 1. Fint, lad os på en auto repair 2. Yes. Der. Og den skal op der. Så på den kører igen. Nå, lad os se, hvad skal vi så lave nu? Seeds. Der, vi har fået sheep, vi har fået pig, og vi har fået cow, og vi har fået aluminium. Så skal vi lave iodide, cobalt, copper og sølvs quartz. Andre end mig, der glæder sig til GG Festival. Jeg ved, at du, Peter, du glæder dig. Vi skal vel afsted igen. I Ballerup Super Arena. Sådan der, væk med dig, væk med dig, væk med dig, væk med dig. Der gider vi ikke se på. Væk, væk, væk. Dig, væk. Flaske, uld. Bum, bum, bum. Så skal vi lave rummet mere. Og så siger vi seeds. Så iodide. Hvordan dagen laver vi det? Den laver vi af molten iodide. Hvordan gør vi det? Der skal vi ikke lave den. Broken iodide, det får vi af crushed netherrack. Hvad kan man bruge iodide til? Men den her molten iodide. Iodide og molten iodide og gravel. Nå, det er fint nok. Så siger vi netherrack. Sådan der, det kører sig igennem en polarizer. Eller en... Se, hvor har vi en polarizer der. Skal vi se, hvad den gør. Og så crushed
Ja, det gør vi. Fint. Så siger vi crust. Jeg har ikke set før det der. 1%. Har vi noget log? Det har vi. Bum, bum, bum. Hvad var det ellers, vi skulle lave? Det var kobolt. Ja, det er sådan en kobalt. Okay, den der. Det går den. Hvordan får vi den der? Hvor får vi det fra? Også fra Cross Netherrack, yes. Hej Klub Gamer. Ikke så meget deroppe. Copper seeds. Sådan der, og vi skal lave copper, og så skal vi have sales quartz seeds. Sådan der. Så tjekker den videre. Sådan der. Så går vi over til min dupe-maskine her. Nu så det må lige se til, hvis der lagger i stream eller et eller andet, fordi det er lige en test dag for at se, om jeg kan streame i 27p, og jeg kører fint med 40-30 frame per sekund her på min computer, og samtidig med at streamer. Så må jeg prøve at se, kræfter den tager lige at se på 30%, 20%, fint nok. Sådan der. Der er 4 den. Og så 4 den her. Vande, vande, vande. Det er den fedeste vandestream. Det er bare så awesome. Og så siger vi sådan der. Vi gør. Jeg skal lige op på 49 copper seeds. Så kan jeg plante det over på min carry derovre. Soul stream. Sådan der. Vande, vande. Så kommer vi det sidste her. Kom nu, til det sidste her. Vand. Kom nu. Get wrecked. Sådan der. Så fik jeg 64, og pladen den lige her. Går lige herover, og så ser hvordan det går med polarized i. Den kører stadigvæk sådan der. Så siger vi her. Crust. Fint. Goddag Oliver 8. Og velkommen til. Der står der Oliver i eller level 8. Oliver late. Sådan skal det udtales. Crust, nej, og sådan broken copper, nickel. Jeg tror jeg skal have mere. Netherrack.
Så godt jeg kan lade en ordentlig røgfuld af det. Har vi ikke en pulverizer? Kan jeg proppe den over sækmilen? Så kan det gå hurtigere. Det kan jeg godt. Den laver så bare en, der hedder... Det er dog ikke. Det er dog ikke. Det skal være pulverizeren. Kan vi opgradere den pulverizer her? Nej. Pulverizer. Jeg har fået med expansion med, det ved jeg ikke råd med, så det ved jeg ikke, hvordan man gør. Vi skal bruge et Tesseract. Det har vi ikke. Men der har vi herovre. Sådan der. Sådan der. Det er fint. Tesseract. Og så skal vi lige have noget fuse quad, det er nether quartz. Så det er, yes, fuse glass er den. Kom nu. Yes. Det er den. Nu går vi herover. Bum. Og så kører den stille og roligt. Yes. Og så siger vi, har vi fået? Vi har fået en kobalt. Kopper til overlæge. Så siger vi crust. Vi er på 50. Vi skal i hvert fald have vi skal have 8 stykker, så jeg kan ikke komme flere fortune i, kan det? Nej, det kan jeg ikke. Det kunne sgu godt. Nu gør vi sådan her. Bum. Og så stiller vi også de speed up det sådan også. Planen er, at jeg skal have samtlige det er modpack, det er Sky Factory 2, som streameren Bacon Donor har lavet. Og det hele starter med, at man starter på en jordblok ude i ingenting, hvor på jordblokken er et stykke træ. Der er et træ. Og så derfra skal man så fælde træet, bygge en platform og søge nyt træ, og så til sidst kan man sådan enten have sådan et kæmpe stort område som det her. Det er ligesom min gamle base, som er blevet sådan lidt og så er jeg ved at bygge en ny base derover. Men hvis du søger på Sky Factory 2 på Google, så kan du se den modpack. Hvor kom det fra? Nu er der dyr over det hele fedt. Hvor var det skulle? Jo, det var Tesseract. Mod det er engelsk. Det er jo dansk det hele jo. Så må du pille ved de indstillinger i din browser. Det ved jeg faktisk ikke, hvordan man lige gør på stående fod. Sådan der. Sådan der. Bum. Bum. Sådan der. Og så skal vi have en farming station. Sådan der. Sådan der. Bum. Så skal vi have filter, vi har masser af. Vi skal have 2 aldersmelter i hvert fald. Jeg bygger lige en ekstra.
Sådan der. Der, så har vi pipes. Vi skal lige have en ekstra. De her. Sådan der. Lige stille der, så går vi derop. Og prøver vi den ind der. Sådan der. Det jeg ved at lave her, det er det der hedder en unbreakable, hvad det hedder, mattock. Og det gør ved at proppe en masse af de obsidian plates til, men lige først skal jeg proppe nogle modifier. Lige nu er der 2 modifiers, kan I se. Men ved at proppe gold, apple og en diamond block, så får jeg 3 modifier. Ved at tage en nether star, så får jeg en 4 modifier. Det var ikke det. Sådan der. Og ved at tage en diamant og en guldblok, så kan jeg tilføje en 5. modifier. Sådan der. Det jeg så kan tilføje nu, det er en masse lapazuli, så vi kan tilføje lock til den. Så får vi lock der. Bum. Og der gør vi sådan her. Med lidt hurtigere nemlig. Sådan der. Det den så gør, det er, når man så bruger den i farmestationen, så får man flere seeds. Det er ikke lige, hvordan du har doneret penge til mig. Jeg har ikke sat noget op, nemlig. Ikke så vidt jeg ved i hvert fald. Sådan der. Og så skal vi tilføje obsidian plates. Hvor mange modifier er tilbage? Der har jeg 4 modifier, så skal jeg have flere obsidian plates. Den laver jeg herover. 1, 2, 3. Sådan der. Så har den Reinforce 6. Så skal jeg kun 4 med mere levels til Reinforce og den Unbreakable. Det er snart, du er ikke engang klar, jeg har ikke engang sat det op. Det må jeg lige prøve at se i gang her. Tror I? Jeg har ikke nogen den knap overhovedet. Tror I driller? Bum, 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 bum. Hvor kom jeg fra? Så har jeg den der Reinforced 5. Jeg har en farming station. Hvordan går det med de her? Og en kobber stadigvæk. Jeg har ikke fået Ardite endnu. Jo. Kom derover. Den er blevet færdig. Den skal lige den der. Så har du doneret 5 euro ingenting. Det er ikke særlig smart. Sådan der. Hvor er min seng hen? Den er herovre. Ja, det der kører faktisk fint, så jeg kan også slutte derfra. Bum, det kan jeg ikke se på mere. Jeg har sikkert fået lavet de områder her. Skal jeg bruge en masse cobblestone. Farvel, Frans. Pjare. Så du siger, du ikke er en trold, så er der nok en trold. Med dig.
Væk, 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 væk. Det var ikke min vandkande. Den skal jeg sgu bruge. Sådan der. Så siger vi cobblestone. Der skal bare bruge min chisel. Hvad er min chisel henne? Den er der. Altså jeg mangler at bygge bunden dernede her. Yes. Nå. Så bliver det en bygge bundstream. Sådan der. 43 millioner, det må være nok. Sådan der. Jeg har lige fået en sms fra Nets. Og jeg skal kigge på et andet suspekt link. Det tror jeg ikke, jeg vil gøre. Ja, det er mine Barbapapa cover. Dem, jeg har fire stykker af dem. Det synes jeg, de er ret seje. Ikke seje. Jeg er ret glad for dem i hvert fald. Jeg har min wand også. Så siger vi lige sådan der. Bum, bum, bum. Jeg tror, han er en bot, eller en spammer et eller andet, så bare lad ham være. Skriver han på dansk eller på engelsk? Yeah, I'm a very bad guy. Sådan der. Ja. Det er en dansk stream det her, så sange det. Bare bande ham også. Sådan der, sådan der og sådan der. Laver vi lige herover også. Der har jeg ikke nok cobblestone til. Klokken også. Bum, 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 bum. Det der bliver så lidt for... Hvad er det? Et Y? Nej, det er... Det var ikke den. Er det E? Nej, hvad er det for en? Det er... Den regner under med en TARDIS på hovedet. Ja. Nå, jeg er til syden en slem fyr på engelsk. Apparently. Goddag Emil. Og velkommen til min lille teststream, hvor jeg tester min nye computer. Som sådan set er Benny Ones. Som er bare smidt grafikkort og en solid state harddisk i.
Og så er der nye omgivelser. Jeg har et kælderlokale, jeg leger. Dem er overtaget. Det er nice. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, okay, fungerer. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Har jeg nok? Det har jeg ikke. Og 7. Sang der. Der skulle sådan være dirt der jo for helvede. Totalt fail. Bum bum, I må gerne sige, at jeg er åndssvag, jeg er dum og en spade. Fordi, ja, det var helt forkert. Væk med jer, væk med dig. Og se den her netherrack. Der var soul sand. Der er nether brick. Der var netherrack. Bum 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 bum. Og den er der. Crust. Den har vi der. Ja, et redskabsskur. Simpelthen. Det er det hele. Nå, lad os se. Hvad har vi fået? Vi har stadig kun én kobolt over. Vi har fået 2 ardite. Skal vi bare have 2 nu? Så vi laver den for, så kan vi lave 2 enkelte, som vi skal bruge 4. Ja. Det kommer nok. Nå, dirt. Det må være nok der, og så skal vi have glass. Glass cover, det er, jeg ved ikke om 64 nok, vi tager bare lige det der også. Og så laver vi lige 100 stykker. Start. Så har vi nemlig der er jo jord alle de andre steder her, så selvfølgelig skal der også være jord derovre. Det siger sig selv, det kunne jeg godt have set. Så jeg er et stort redskabsskur. Redskabsskur. Nå. 1, 2, 3, 4, 5. Kom nu. Hvor er min mattock? Den er der. Og midten, det er cirka der. 2, 3, yes. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvordan kører stream ellers? Er der rimelig flow på, eller lagger det af helvede til, eller hvad sker der?
Det er ligesom det, jeg skal teste i dag. Man skal tweake sådan. Jeg har fundet, at hvis jeg kører fullscreen, så kører det altså lidt mere flydende. Men så kan jeg ikke se chatten. Så det er sådan lidt irriterende. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Perfekt. Så har vi en low-cost opgradering af den her computer, den har virket. Det er utroligt, at solid state hard disk og 1000 kroner grafikkort kan gøre. Fordi jeg skal bare spille Minecraft og nogle gange Diablo. Og så behøver man ikke det til det andet. 5000 kroner sindssygt grafikkort. Og så også vinde grafikkort, som ikke kræver en ekstra power supply. Det er jo nice. Det er lidt vigtigt med strømregningen, at den ikke bliver for stor. Goddag Linde 04, og velkommen til. Så er det, vi skal tørre for glas. Det er også fint. Skal lige have noget lys. Og der. Det kan stadig godt. Der er lidt zombier. Hallo zombie. Sæt. Sådan der. Bum, bum, det går så. Så skal jeg hente de her diamond blocks. Eller undskyld, jeg skal hente de her growth pulsars. Så. Væk med jer. Så jeg siger, 4 af dem, og vi har 2 af de der. Så går det begynde at gå hurtigt. Så nether. En af den. Og så tager vi den der. Teorien faktisk op på 8 af hver. Få det korrekte antal. Nå, glas. Sådan der, og så skal vi have en sav. Glas. Sådan der, ikke dig. Kan vi ikke lave mere vel? Nej, det kan vi ikke. 42 det må være nok. Og så tager vi de også, og så der, og så siger vi growth. Dem har jeg et par stykker af. Vi skal også bruge mange. Sådan her.
bum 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 bum. Og lige læg herovre. Sådan der. Hvor der mangler henne? Lige der. Flot. Sådan der, og sådan der. Så har vi de sidste her. Det er bum. Så den sidste næste her. Dun, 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 dun. Sådan der. Men ja, det var det for den teststream, for jeg skal til noget bestyrelsesarbejde lige nu her kl. 8. Så tak for alle 6 seere, der så med. Skal vi prøve at se her, om jeg kan se det. Se vi... Er det her, du kan se det? Der er 3 der ser mere. Klump Gamer, Lukas og Mikkel Beyer. Men ja, tak for at I så med den her gang med min lille teststream her. Så der kommer nok noget mere på Game på et senere tidspunkt. Så yes, hej hej, og tak for